Velkommen til den her video. Ja, så hvis I kan læse overskriften, så ved I godt, hvad den her video handler om. Ja, så dem her. Det er nok lidt irriterende, at I hele tiden skifter. Nå. Hej, mit job. Jeg gør det. Gør det, som Pjusk lige sagde. Nå, ja, det er det, jeg smidte kvar af. Ja, der er kommet noget plastik på lige der. Men jeg skal nu. Jeg kan faktisk ikke se mere end jer. Men det er den der planter der. Det er den. Tyske. Åh, jeg skulle lige ud hjem endelig. Wow. Tyske. Nå, tak fordi I så med i den her video. Det var faktisk bare lige pjuske, jeg lige skulle se. Så den er blevet meget større. I sidste video med dem, der var det kun her. Der var det kun hertil. De har vokset en del på 14 dage. Åh, du er stærk. Ja, ja, ja. Og hvis I ikke vil dø i nat, så man heller overgiver til Mars mine tingling, eller vi over til at verden skal dømme med du skal altså ikke sige sådan noget. Jeg overtager fjerten, siger gymmet, og så er I for tabte for evigt og altid. Vi har lært at gå på to ben. I skal lige subscribe til Sebastian Seb. Bam, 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 og like den her video. Ui. Tak fordi I så med. Hej, hej. Ja, tak fordi I så med. Hej, hej. Bla, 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 bla. Vi ses i næste video. Hej, hej.